at skrive rap og rappe og lave beatpoesi. Og det er det, I skal høre i dag. Men i starten her, der er det så vores 2 professionelle, der vil lægge ud. Så jeg giver ordet til jer. Tusind tak skal I have. Vi vil gerne bede om lidt musik. Fordi, at så kan vi for alvor sige godmorgen Sønderbro skole. Er I friske? Det skal vi nok få lavet om på. I dag er vi så heldige at få lov at besøge jer til en lidt særlig morgensamling. I dag skal I nemlig høre, hvad der er kommet ud af de sidste 3 ugers arbejde i 7. U, V og Z. 3 uger, der har sydet med billedsprog, fede rim, seje sætninger. Vi har arbejdet, som Lene sagde, med rap og beatpoesi, og i dag skal I høre, hvad der er kommet ud af fede tekster af 7. klassernes arbejde. Hvad er rap og beatpoesi, tænker nogle af jer måske? Det vil vi gerne åbne ballet med et par bud på. Ved siden af mig står beatpoet og digter Claus Høgsbro med et bud på, hvad det vil sige at være beat. Er I klar til det? Det var godt nok heldigt, ellers var det ikke galt. At være beat er at gå ned i gaden med en smøg i kæften, ryg med det kroppen og en snot og svævende med læber og fortog. At være beat er at stå på travbanen, se hestene nærmest som målstreg og høre Coltrane spille sig selv ud af standdøren. At være beat er at stå sanseløs høj i supermarkedet og høre Gregor på kors og viske fra fryseboksen. At være beat er at vågne om morgen velvidende, at dagen er sin egen, aldrig har været der før og aldrig dukker op igen. At være beat er at se øjnene uden bekymring. Hvor er I gode? Det der, det er Amagerklap, der vil noget. Vi bliver så glade, når I klapper. Er I klar til at høre, hvad rap kan være for en størrelse? Okay. Rap er rytme og poesi. Rap er vand, rap er krig, rap er høj energi. Og rap er leg med rim og ord. Rap er fortælle hele verden om det sted, man bor. Og rap er lige at blære. Og rap er så dragende. Og selv jeg kan slet ikke lade være. Og rap er talerør. Og det er for minoriteter og grupper, der aldrig har været i tale før. Rap er skrevet eller improviseret. Især det sidste gør folk så imponeret. Og rap er skæg og ballade. Rap er flad studier, en masse gade. Og rap er en hobby, et job, et spil og husk. Rap er lige præcis, hvad vi gør det til. Det er det rap er. For mig, og måske for jer. Yeah! Stik op jer, når mine damer og herrer. I må godt give en hånd. Tak skal I I må godt give en større hånd, må vi høre jer. Det er Sønderbro, og det her bliver hissigt med beatpoesi, rap og rytme. En gruppe unge mennesker, som har dygtiggjort sig, som har siddet og skrevet rap, som har siddet og skrevet beatpoesi, og de har gjort det på fineste vis. De kommer på lige om snart, og jeg glæder mig rigtig meget. Rap og beatpoesi på Sønderbro skole omkring klokken 8:30. Vi er så glade for, at vi måtte kigge forbi og præsentere rap og beatpoesi. Det 7. U, Z og V præsenterer rap og beatpoesi. Klokken nærmer sig så småt 8:30, og vi er så glade for, at vi måtte kigge forbi. Hvis rap og beatpoesi det er noget, som vi tror, I kan lide, så lad os høre jer klar her omkring 8:30. Vi er så glade for, at vi må kigge forbi med rap og beatpoesi. Sønderbro, hvis det er noget, I kan lide, så klart, når vi er kigget forbi. Præsenterer rap og beatpoesi. Jeg lover dagen, den bliver god. Stik op Jakob og Claus Høgsbro. Plus mikrofon nummer 1 og 2. Og rap på 7. klasse, der bliver mere end god. Klar, hvis det er noget, I kan lide. Vi er så glade for, at vi må kigge forbi. Og det er vi især fordi, at 7.
klasserne har rap og poesi. Jeg tror slet ikke, de kan lade være med at præsentere deres fede tekster for jer. Hvis det er noget, I kan lide, så klap i gang på deres rap og poesi. Er I i live? Ej, hvor dejligt at høre. Der står nogle unge mennesker lige ude bagved og er seriøst klar til at præsentere deres tekster for jer. Det, som 7. klasserne har skrevet tekster om, det er der, hvor de føler sig allermest hjemme. Der, hvor de hænger ud. Der, hvor de kan lide at være. Man kan også sige, at de har skrevet tekster om deres by. Og for lige at varme jer en lille smule mere op, så får I her lidt rap og beat-poesi fra Claus og mig om vores by. Kan I klare det? Og der sidder nogle fans hernede, det er godt at høre. Ja. Okay. Det er min by, det er jeres by, det er vores by, jeres by. Kom og mærk min by, og se den åbne sig på ny. Det er min by, det er din by, det er vores by, det er jeres by. Kom og se min by, og kom og se den åbne sig på ny. Jeg tager ud i de gader, og jeg tager ud i de stræder. Jeg pakker ingenting på mine øjne, når jeg vader. Jeg går ud i de gader, og jeg går ud i de stræder. Jeg pakker ingenting, kun mine øjne, når jeg vader. Det er min by, det er din by, det er vores by, det er jeres by. Kom og se min by, og kom og mærk den åbne sig på ny. I må gerne klappe min by, din by, det er jeres by, vores by. Jeg går ud i min by, så kom og se den åbne sig på ny. Gaderne, der hænger i en omkring i gaderne, der er glide ned ad gaden med asfalt under skoene, skoleslinderne, slinderne der på Brogade. Måske en tur i center, der bare centrerer sig selv midt i byen og kigger mod himlen, måske se stjernerne, måske om natten bare stå derude og syge byen til sig. Eller måske bare sidde i et skolesal et eller andet sted og klappe i takt, eller måske i København og helt andet, måske det er bare Valby eller Vandløse, måske det er helt ude i Herlev og hele vejen ud til Ballerup, måske det er helt vejen tilbage igen, måske det er Vesterbro, måske det er Enhaveplads, inden metroen kommer, måske det er metroen er kommet et helt andet sted over Amagerbro, eller måske er det bare København, den by der vi kiggede på, den by der var vi suget ind til, den by, min by, med jeres by, din by, vores by, jeres by. Jeg tager ud i min by, kom og mærk den åbne sig på ny. Det er min by, din by, vores by, jeres by. Jeg tager ud i den by, og ser den åbne sig på ny. I tænker, kan det passe? Skal vi høre om byen, set fra 7. klasse? Og jeg kan kun sige hjælp. Håber I er klar til at tjekke et rap fra 7. klasse af på denne fede mandag. Nye tekster på ny. Kom og mærk det, min by. Jeg går ud i de gader, og jeg går ud i de stræder. Jeg pakker ingenting, kun mine øjne, når jeg vader. I min by, din by, vores by, jeres by. Hør lidt beat-poesi, der åbner byen på ny. Skal vi se, om vi kan få jer til at klappe i takt, Sønderbro? Så vi er de unge mennesker, der står derude, så glade. Er der en rytme i gang? Det er der. Klap alt vi kan. Bare hold den kørende. Den her klapsalve går til de unge mennesker, vi skal høre lige om lidt. Nogle mennesker, der har skrevet og øvet sig og rappet og digtet. Og det bliver rigtig spændende at høre, hvor langt de er kommet med det. Og nu skal I høre Sønderbro skole. Det kommer til at foregå på den måde, at eleverne fra 7. UV og Z, de vælter ind på scenen, præsenterer sig selv og fyrer deres tekster af. Det bliver en orkan
af fed lyrik. Læg mærke til de seje rim. Læg mærke til det flotte poetiske sprog. Det er det, der er blevet arbejdet med. Vi skal en tur ud i 7. klassernes by og opleve, hvordan den åbner sig allermest. Husk at lytte godt efter. Giv dem en stor klapsalve, det betyder meget for dem. Der er blevet knoklet, der er blevet skrevet, der er blevet grint. Måske også grædt en lille smule i morges. Så hjælp dem godt på vej. Er I klar til at høre rap og beatpoesi fra 7. UVSZ? De signalerer til mig, at de ikke kan høre jer. Er I klar til at høre 7. UVSZ? Yeah. Så fader vi musikken en smule og mærker den gode stemning i lokalet. Sønderbro Skole for sidste gang inden det går løs. Giv 7. UV og sæt en stor hånd. Her kommer de. Hej. Jeg vil gerne præsentere en meget vigtig person, der skal gøre noget beatpoesi for jer i dag. Hans navn er Rupert. Han må meget godt efter, hvad det er, han siger. Yeah. Byens måde at åbne sig på, jeg holder af. Føles trygt, slapper af efter en lang skoledag. Stressen flyver rundt, passerer hoveddøren. Dufter familiens sammenhold. Det er smukt. En kærlighed, som ingen andre kan få af. Den er vores. Gæster, de kan låne, men ikke få. Den er vores. Duften af posten, der indtrækker huset, som satellitter, som hovedtrædes overflade. Insekter, sommerfugle, der spreder pollen, så blomsterne går på ny. Og nu vil jeg gerne lige præsentere en rigtig vigtig beatpoet. Han er også en flot en. Det er nemlig Mr. Red med fløde. Alle sammen. God med det! God med Så her er jeg. I København. Gaden. Ser folk. Deres tanker. Deres stress. Deres følelser. Livet deres eget hoved. Det er synd. Det er trøst. Ser børn, der smiler. Så meget deres. Glædesfuldt. Ser pop. Hippie og rock. Ser gennem maskene og facaderne. Solen lukker. Nyt liv fylder gaderne. Ny stemning. Gaden er fest. Damer og sprud. Men festen stopper. Der kniver. Gennemborer hjertet. På begge måder. Grupper på grupper.